Nummer 17. Kærlighed. Kære Katrine og Søren, vi ønsker jer tillykke i anledning af jeres bryllup. Jeg håber, I får en dejlig dag, og ønsker jer alt det bedste fremover. Jeg glæder mig til at fejre dagen sammen med jer. Kærlige hilsner. Ude for i solen. Ole Larsen. Så der kan man altså godt sætte sig i stuen med løbensrunde her. Og så bare fylde helt op. Det takker hr. Larsen. Ja. Vil du sætte ind på hjemmesiden og se det? Det er hvor du har lukket fuglerne inde i stuen. Så kan jeg både spise på og være på toilettet samtidig. Ja, 1, 8. Det er okay. Kære Katrine og Søren, I ønsker et dejligt glemt bryllup den 31. maj. Mange hilsner fra Kurt og Liselotte, Mariannes kollega og mig. Kurt og Liselotte, den har vi helt styr på. Vi har fået landet blomster. Vi har stadig høje. Helt naturligt. Nogle flere skål, så det kan lave. Så må jeg også komme hjem til banen. Hvad sætter du lige op? Bordet. Jeg har fået nogle tabs. Flåde. Jeg har stykker sådan. Ja, det er det bordet. Nummer 3. Jeg har aldrig fået så mange ganger. Nej, ja. Men der var mange jo. Det er helt vildt. Tillykke med brylluppet. Kære brudepar, vi ønsker et kæmpe tillykke med en stor dag. Vi håber, I får en fantastisk dag. I aldrig glemmer. Vi ønsker jer held og lykke på livets vej. De kærligste hilsner fra Silke, Frederikke, Nick og Christine. Så man kan lave chokoladetoppe. Flødeboller. Flødeboller. Vi kan sidde og kigge på det. Det er faktisk Det er flødebollerne, ikke? Det kan vi nemlig ikke finde ud af den her. Det er vi glade for. Jeg håber, I har fået adressen af Pære. Mange tak. Det var lækkert, Christina. Den kan jeg bare gøre. Stille og roligt. Hvor har du sovet henne? Nå, men så det var altså lige før, det var bilen til sidst.
Nej, det var simpelthen. Okay. 61, ikke? Det er rigeligt. Hvor man gjorde det? Ja, vi er ved at være halvvejs, ikke? Der går for mange. Vi takker for Osmanen. Ja, vi har været. Ja, dernede står den. Morten på vej. Han er på her nu. Det er en Sebastian. Nå, det er godt. Ja. Den har jeg bare glemt at ramme lidt. Det er ikke noget. Hvad er det, ikke? Hej! Mor, Det er mig, der filmer. hvorfor ikke? Jeg er så stolt. Når jeg springer ind. Ej, undskyld. Jeg ved godt, det ikke er professionelt. Nå, det var meget. Hej. Nu. Så er vi nået 41. Kære Katrine og Søren. En milliard gange tillykke med dagen, og tak fordi vi måtte være med til at fejre det. Vi håber, at I får en fantastisk dag og et langt og lykkeligt liv sammen. Vi glæder os til at komme på besøg hos jer, nu som ugifte. Det er aldrig til at vide, hvad fremtiden bringer, men med jer to så dejlige mennesker som jer, kan det kun være godt. Gaven kan I bruge, som I vil. Vi foreslår et par flybilletter til et romantisk getaway. Alt kærlighed og held og lykke fremover ønsker siger Tina, Mette, Knud, Diego og Karl. De stakkels stemmer. Historien om dekoration. Løbbanen. Der kom solskin. Der var den set. Den er æder med ventet længe på. Jeg brugte den i går. Ja, den skulle jeg have frem i går. Det gør sådan en sild. Hjemmelavet sild. Ja, det kan man også. Man kan ikke have frys i noget, man ikke har. Og der kan være sygt meget i. Det har vi diskuteret om længe. Det er nummer 31. Solskin. Og en flytur ved flypenge. Så flyver vi. Nu står der sgu Hallmark. Nu står der. Du er Hallmark med den her. Nej, det er et USB. Billeder fra Katrines potterarben. Billeder fra Bilsen. Altså hun, der arbejder hurtigt her. Hold da fast. Kære Katrine og Søren, stort tillykke med jeres ja til hinanden. Efter 11 år og 11 shots, hvor vi har været her med til festerne de sidste 8, glæder det os meget, at Katrine sagde ja, både i Paris og i dag. Vi synes, I er helt fantastisk par, og vi nyder altid at være sammen med jer. Vi glæder os til årets bedste fest. Kærligste hilsner, Thomas, Bodil og Anne. Og Minnie. Hjemmelavet Minnie i is. maven. Så tror jeg måske, at jeg kan få noget andet. Nej, ismaskine. I må også komme til is, så. Katrine laver en fantastisk Søren laver pistachies. pistachies. Det skal I bare sige. Søren laver pistachies. Er det spændt på at se, at det er bedre eller hvad? Ja. Imponerende. Så tager den orange. Den er ikke på mig. Det er sjovt, så mange der. Kære Kat og Søren, hjerteligt tillykke med jeres bryllup i dag. Jeg har virkelig set meget frem til dagen og er meget glad for at være inviteret med til at fejre jeres kærlighed. I er begge så utroligt dejlige mennesker og omgås skubbe til mange flere hyggelige og sjove stunder fremover. Held og lykke til at begge. Kærlig hilsen, Henrik og Solvej. Jeg ved ikke, hvorfor det bruger så mange. Ved du også det? Fordi du godt kan lide orange? Ja. Nå! Fordi det er lidt til. Hun er helt væk. Jeg beklager. Den vil jeg sgu. Mange tak. Nej, jeg er fint. Skal du tydeligt sige, at man på det?
Jamen, du sætter over alt for mange opgaver Så ud kan I til mig. komme, så kan I komme til creme brulee. Det er det mindste hende. Ja, I er velkommen. Altid velkommen. Nummer 23. Kære Søren og Katrine, vi ønsker jer en hjertelig tillykke på denne store dag. Håber, den bliver god, lang og fuld af overraskelser. Vi ønsker jer alt lykke og held i fremtiden, og håber, solen vil skinne på jeres vej. Kærligste hilsen, Carsten Dorte. Ej, det er dobbelt indfang. For eksempel er det. De er ret. Vinbiler. Nice. Jeg smøger til vin. Jeg har også lidt til over. Ja, faktisk lige på plads, skal vi godt lide det. Nummer 22. Det er lidt godt for. Hvor mange minutter er vi oppe på? Sådan en shoot. Lige nu er det 6 minutter. 6 Og på den her minutter. video, Dear bonus, det bliver meget langt. congratulations on your big day. We feel honored to be a part of it and look forward to celebrate all day and night. We wish you two all the best for the future. Kind regards, Katja and Thomas. Kelly and Thomas. Ui. Så er der storbyferie i Europa. Og hvis det skal vi ud og rejse, Og de bor i Zürich, så kan det være ikke for os på besøg måske. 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 Perhaps we'll come and visit. Yeah. Thank you, Kelly and Thomas. Once I don't have to cook. Så går vi over til dansk igen. Det kan jeg ikke noget særligt sprog, faktisk. Så kører vi bare over. Til hovedfra nummer 8. Den 31. maj 2014. Kære Katrine og Søren, I ønskes hjerteligt tillykke med jeres store dag. Vi håber fra jer, at I må få et langt, lykkeligt og sjovt liv sammen. De kærligste hilser fra Mette Aase. Det er endnu en du med friske farver. Det er frisk farve. Friske farver. Nice. Den er god. Mette Aase.